det er vigtigt for os at have de rigtige medarbejdere. Og det er jo således i Danmark i dag, at hvis ikke du har adgang til udenlands arbejdskraft, specielt inden for vores sektor, altså restaurations- og hotelbranchen, jamen så har du svært ved at få fyldt alle positioner op i din virksomhed. Så vi er sådan set afhængige af at kunne få ansat udenlandske arbejdskraft. En virksomhed består ikke kun af en toplinje og en bundlinje, den består primært af kulturen, ikke? Og hvis du har en virksomhedskultur, der favner mangfoldighed og tolerance og tillid, jamen så har vi altid været glade for at have folk fra hele verden, og med 47 nationaliteter, så er vi faktisk en meget, meget rig virksomhed på værdier og kultur, ja. Hvilke faldgrupper er der, når man skal rekruttere fra udlandet? Jamen, en af de faldgrupperne, der er, hvis ikke du har erfaren på, hvad den danske stat kræver af dine arbejdstilladelser, skattekort osv., så er det en faldgruppe, og det koster rigtig dyrt. Det koster 10.000 kroner om måneden, hvis ikke du har de papirer i orden. Og det med tilbagevirkende kraft. Så man kan komme galt sted som arbejdsgiver? Ja, du kan komme rullig galt sted. Altså, der er givet rigtig mange bøder. Bureaukratiske bøder. Ikke, altså, bøder på baggrund af bureaukratisk fejl og uvidenhed fra arbejdsgivers side. Ikke fordi man har underbetalt, vi snakker ikke social dumping, vi snakker om, at vedkommende har fuldstændig bidraget til samfundet, men du som arbejdsgiver har overset nogle arbejdstilladelser osv. Er der nogle opgaver eller funktioner, hvor I har erfaringer med, at det ikke fungerer så godt med udenlandsk arbejdskraft? Ej, man kan sige, at hvis du har en ansætter en tjener, en der skal have gæstekontakt, og vedkommende har et rigtig dårligt engelsk, det duer ikke. Hvordan er udenlandsk arbejdskraft til at yde service, god service? Jamen, de er jo lige så gode som alle mulige andre. Hvis din virksomhed har en god servicekultur, så tror jeg, at du får lige så god service i London, som du går i Danmark, som du får i Bonn, som du går i Stockholm. Så det er mere, hvilke krav virksomheden stiller, og hvilket uddannelsessystem og træningssystem, og hvilken kultur virksomheden repræsenterer. Altså, intelligensen og indlæringsevnen er lige så stor syd for grænsen, som den er i Danmark. Gør I noget særligt for at tage imod de her udenlandske medarbejdere? Ja, vi sørger for at være de bedste værter, når vi inviterer dem herop. Som sagt, vi sørger for dem både i 3, 6 og 9 måneder. Og når de bliver her, så sørger vi også for at hjælpe dem til måske at komme ud på boligmarkedet osv. Så vi har en HR-afdeling, som arbejder utroligt målrettet på at sørge for at sluse folk ordentligt ind her i det danske samfund.